Bliv omsorgsspecialist. Drømmer du om at gøre en forskel? Om at skabe en bedre livskvalitet for andre? Vores uddannelser åbner døren til en verden af muligheder inden for sundhed og omsorg. Er du klar til at bruge dine evner til at skabe et værdigt og meningsfuldt liv for andre? Bliv ekspert i mødet med mennesker i alle livets faser, hvor tryghed og livskvalitet er afgørende. Bliv omsorgsspecialist. Vi takker vores samarbejdspartnere. Læs mere på www.sosostv.dk